Det synes jeg faktisk er lidt svært, men jeg tror nok, at mit yndlingsjulesang er På loftet sidder nissen. Jeg synes bare, det er hyggeligt at gå rundt om juletræet. Jeg har ikke rigtig nogen yndlingssang. Jeg er ikke så meget til julemusik. I løbet af julen er det heller ikke sådan, at jeg hører en masse, så jeg har ingen yndlings. Det ved jeg ikke. Det er den der jul på Vesterbro med Anders Mattesen. Min yndlingsjulesang må være Shake Up med Train, som er ligesom Coca-Colas julesang. Det må nok være Last Christmas, så det er en af de få, jeg kender. Den er meget god.